Hej alle sammen. Mit navn det er Jannik Trolle, og jeg spiller på førsteholdet i Hvidovre Tag. Der skete jo det her med det her coronavirus, som kom bag på os alle sammen. Så vi har ikke kunne spille floorball nogen af os. Og jeg ved, at I træner derhjemme, og jeg træner faktisk også det, jeg kan herhjemme. Og måden jeg træner på, det er, at jeg har jo altid min stav og en bold. Så jeg kan lave driblinger i haven på forskellige måder. Men jeg kan altså også øve forskellige skud, om det er trækskud eller slagskud. Og det er den måde, jeg kan få spillet floorball, indtil der vi kan være i hallen igen. Så jeg glæder mig sindssygt meget til at se jer alle sammen i hallen igen til næste sæson. Så giv den gas, og rigtig god sommer. Vi ses.